Denne video er en guide til, hvordan man finder how to do it yourself videoer på YouTube. Du går først op under kategorier. Dernæst vælger du how to do it yourself videoer. Dernæst indtaster du, hvad det er, du vil finde. Det kan være alt lige fra brøkregning til kraftspring. Jeg søger efter kraftspring, på engelsk kaldet front handspring. Denne søgning gav en lang række forskellige bud på, hvordan man laver et front handspring. Ikke mindre end 493. Dernæst går du ind på ikonerne, og der kommer nogle bud på, hvordan man laver et front handspring. I denne guide er der en dreng, som fortæller samtidig med, at han viser, hvordan man kan lave et front handspring. Vil du se nogle af de andre bud, går du blot tilbage, og du kan nu se nye eksempler på, hvordan man kan lære at lave et front handspring. Vælger vi eksempelvis det ikon nedenunder, er der her en guide, hvor en dreng viser, hvordan man kan lave et kraftspring, samtidig med at noget tekst beskriver, hvordan man kan lære at lave et kraftspring. Der er ikke meget andet at gøre, end at læne sig tilbage, suge viden til sig. God fornøjelse.